frem jeres hjem med grav og planke, hvis jeres læger snitende blanke. Hej, velkommen til min podcast. I dag skal vi tale om Christian den anden. Jeg vil forsøge at dække både nogle af de ting, som man er mest kendt for, som for eksempel det stockholmske blodbad, og også nogle andre ting, som man er knap så kendt for, i hvert fald sådan i den offentlige sfære, som for eksempel hans kampagne i Norge i hans ungdom. Lidt generelt om Christian den anden. Han bliver født i 1481 og bliver kronet i 1514, og han dør i 1559. Og han formåede at være både konge af Danmark, Norge og Sverige. Det danske rige på det her tidspunkt står relativt stærkt. Hans far, kong Hans, havde oprettet en permanent flåde, som var en reel magtfaktor i Østersøen. Kong Hans havde i lang tid haft problemer med Sverige, og i 1501 udbrød der oprør i Sverige. Selve det svenske oprør er vi ikke så interesseret i. Vi er mere interesseret i en mand ved navn Knud Alfson fra Norge. Knud Alfson var faktisk en norsk rigsråder, som også havde set sig sur på kong Hans. Vi skal ikke bruge for meget tid på kong Hans, men det er meget godt at vide sådan lidt baggrund for det her oprør, så vi kan forstå Christian den andens rolle i det. Timingen på det her oprør kan forklares med blandt andet kong Hans' felttog i Ditmarsken i år 1500, hvor kongens meget veludrustede lejehær simpelthen bliver nedkæmpet ret ensidigt af en lokal bondehær. Så lige på det her tidspunkt, der står kong Hans rigtig svagt. Baggrunden for Knud Alfsons oprør i Norge er lang og kompliceret, og vi har ikke rigtig tid til at komme ind på det. Vi kan lige skimme over, der er nogen, der er døde, og det er Knud Alfson rigtig sur over, og han er blevet fritaget som lensmand. Så han er godt sur på kong Hans. Og med Knud Alfsons oprør, der bliver Christian altså sat ind i Norge som feltherre. Christian var ret succesfuld i Norge. Han formåede at undsætte Bohus fæstning, og derefter drog han på togt til Västergötland, undskyld mit svensk. Men her satte han ild til Øresten fæstningen. Det var dog næsten gået galt for ham ved Alfsborg, hvor fæstningen sådan set havde kapituleret uden kamp, men i nattens ly havde en svensk hær snedet sig ind på Christians lejr. Og hvis ikke den svenske feltherre havde annonceret, at han ikke ville angribe en sovende kongesøn, kunne det sagtens have gået galt. Christian formåede dog at forsvare fæstningen og slå den svenske lejehær tilbage. Selvom det var lige ved at gå galt, var det her alt i alt et relativt vellykket felttog for hertug Christian. Nå, vi hopper lidt videre til året 1520. Kong Hans er død nogle år tidligere, og tidligere hertug Christian er nu kong Christian den anden af Danmark og Norge. Og han har simpelthen været i krig med Sverige igen. Efter nogle tidlige tilbageslag er han formået at ankomme til Stockholm, hvor han har forhandlet, at byen overgiver sig, til gengæld for, at byens stormænd de får amnesti. Hændelserne i Stockholm kommer senere til at hedde det stockholmske blodbad, så kan måske gætte sig til, at den her amnesti ikke helt bliver overholdt. Men det foregår på samme tid som Christians kroningsfest, og det er fordi, at overgivelsen af Stockholm også indebar, at Christian bliver kronet konge af Sverige. Baggrunden for det her stockholmske blodbad, hvor mellem 70 og 80 svenske adelige, gejstlige og så videre bliver henrettet, det er, at stormændene her, de bliver anklaget for at være kættere. Det smarte i de her kætteranklager, set med Christians øjne, er, at der ifølge loven ikke er nogen værtslig magt, som kan uddele amnesti. Det betyder altså, at Christian ikke behøver at overholde sit løfte. Den nøjagtige dom er faktisk ikke overgivet, men det har nok været en dødsstraf for de fleste. I Sverige kalder man Christian for Christian Tyrann, blandt andet på grund af det her blodbad. Det har også været ekstremt provokerende for svenskerne, at de her lig, de fik altså lov at ligge på gaden, fordi kættere, de ikke må begraves i indviet jord. Udover det blev kroningsfesten fortsat på samme tid med henrettelserne, så der har været både vin og blod i gaderne. Det er lige pludselig ikke så mærkeligt, at svenskerne gør oprør ikke ret længe efter. Det her svenske oprør, det bliver altså ledt af en mand ved navn Gustav Vasa, som man måske har hørt om. Vi skal ikke bruge alt for meget tid på at forklare, hvem han er. Men han bliver senere konge af Sverige, og i dag er han noget af en folkehelt, kan man også godt kalde ham, i den svenske bevidsthed. Men i hvert fald, ham her Vasa, han formår altså at samle en hær med støtte både fra adel og bønder i Sverige. Og gradvist i løbet af 1522 og 23, der bliver Christian altså skubbet ud af landet. Og i 23, der bliver Vasa kronet som konge, og det markerer altså også slutningen på Kalmarunionen. På hjemmefronten i Danmark og Norge går det heller ikke særlig godt for Christian, fordi han har igangsat nogle ret upopulære skattereformer, som primært gik ud over Norge, men også var ganske upopulære tilbage i Danmark. Så i 1523, der er Christian faktisk nødt til at gå i eksil, fordi han har simpelthen mistet støtten fra rigsrådet. Og i 1524 bliver han officielt erstattet af Frederik den 1. Eksilet i Nederlandene er i sig selv også ret spændende. Der er en masse personlig drama.
vedrørende Christian, noget med en brudeskat, som han ikke har fået udbetalt. Men det springer vi lidt over og går til det politiske, hvor han faktisk har formået at samle sådan en forsigtig støtte fra Karl den 5., som er kejser af det tysk-romerske rige, og også lidt støtte fra Nederlandene. Og i 1531 har han formået at samle 7.000 lejetropper, og så sejler han altså afsted mod Norge. Desværre under farten går ret mange af dem tabt. Men på trods af den dårlige start, der ender Christian faktisk med at blive hyldet i Norge som konge. Og det norske rigsråd afsværger faktisk deres troskab til Frederik den 1. Desværre for Christian, på samme tid med det her, der er Frederik den 1. altså gået til forhandlingsbordet med Nederlandene. Og det viser sig altså, at han er en ret dygtig diplomat, fordi han formår en aftale både med Nederlandene og med Lübeck, og så mister Christian altså sin eneste allierede. Efter det her, der er Christian tvunget til forhandling med Frederik den 1. Men han bliver simpelthen lokket i en fælde. Han bliver snydt, og så bliver han indespærret i Sønderborg. Reformationen i Danmark er også et spændende emne, som Christian har en indirekte rolle i, og det fortjener sin egen dybdegående episode. Men vi kan lige sådan skimme over Christians rolle i den. Christian var åben tilhænger af lutherske idéer og havde en meget lang brevveksling med Martin Luther. Reformationen i Danmark indføres først efter en krig, som hedder Grevens Fejde i 1536, hvor i Christian faktisk spiller en rimelig vigtig rolle, selvom han faktisk sidder bag tremmer under hele krigen. Frederik den 1. han er død i 1533, og der er ikke en helt åbenlys kandidat til at erstatte ham. Det mest oplagte er selvfølgelig hans søn, hertug Christian, senere Christian den 3. Problemet er, at han er åben protestant, og det er rigsrådet ikke, så de er ikke super vilde med ham. Så kongevalget det bliver udskudt. Nu kommer der mange navne, så der handler lidt om spidsører. Lübeck, de blander sig igen i dansk politik, og selvom Lübeck historisk set ikke er specielt begejstret for Christian den 2., så vælger de faktisk at støtte Christian den 2.s krav på tronen, også selvom han stadigvæk er bag tremmer på det her tidspunkt. De allierer sig med Københavns borgmester og Malmøs borgmester. Deres samlet her ledes af grev Christoffer af Oldenborg. En separat del af den her alliance, som man måske kender, er skipper Clement, hvis morgensang vi hørte i introen, som leder et bondeoprør i Jylland. Her i senere tid er skipper Clements bondeoprør blevet forbundet med en form for klassekamp, hvilket ikke er sådan en helt nøjagtig udlægning af oprøret. Skipper Clement selv var købmand og viceadmiral under Christian den 2. Bondeoprøret var faktisk relativt succesfuldt i starten, men de endte altså med at blive nedkæmpet af Johan Rantzau, som var feltherre på hertug Christians vegne. Og senere bliver skipper Clement altså henrettet. Udover Rantzau har hertug Christian, han er ikke Christian den 3. endnu, allieret sig med Gustav Vasa, som er konge i Sverige. Og med den her alliance formår han altså at nedkæmpe oprøret. Både skipper Clements oprør, den lybske flåde og grev Christoffers hær. Ja, det var Christian den 2.s bedste hits. Og så lidt om reformationen i Danmark og Grevens Fejde, som jo sådan set er del af reformationen. Tak fordi I ville høre med.